Og i den henseende, så kommer der en lille sidste opfordring. For i dag, så skal vi skabe øjeblikke for hinanden. Så når du nu skal sige farvel til hinanden, så husk at kigge hinanden dybt i øjnene, når I giver hinanden hånden. Husk at kramme, og blive ved med at kramme, indtil I kan huske den følelse, det gav om 10 år. Husk at få sagt det, der skal siges, hvis du har noget godt at sige til den person, du står overfor. Det kunne eksempelvis være: Stefan, jeg synes, at op imod 10% af dine vittigheder er sjove. Tak for det. Husk afslutninger. Det er vigtige øjeblikke, fordi de cementerer, de konkluderer et forløb. Og i dag er en afslutning. Så gør den til noget smukt, og gør den til noget ægte. Smid badass-attitude og vær oprigtig i stedet for. Og husk så, at det er øjeblikke som dem, vi har i dag. Øjeblikke, der betyder noget for os, som vi også selv skal ud og skabe for de mennesker, som vi skal undervise.